Vi har et nyt pressemøde i gang. Vi har foreløbig Lars Løkke Rasmussen, og jeg går ud fra, at vi også ser Vivian Motzfeldt, hans grønlandske kollega, ved det her pressemøde, som altså skulle gå i gang her om ganske kort tid, måske sekunder, og som altså skal være på dansk. Og det gør det jo noget nemmere for alle. Har jo haft møde med vicepræsident Vance og udenrigsminister Rubio, som jeg vil sige efter omstændighederne var et godt møde. Og når jeg udtrykker på den måde, så er det fordi, at vi jo sådan set egentlig har haft en ambition om, at når vi skulle sætte os ind i mødelokaler på det her niveau, så skulle temperaturen være gået noget ned. Det var egentlig en aftale, jeg lavede med Rubio for et år siden. Og det har den jo så også været perioder, men så er den godt nok gået højt på det seneste. Med en række ret vilde meldinger fra den amerikanske præsidents side, som vi jo havde baghovedet, da vi gik ind i lokalet, og det er jo også fortsat sådan set, mens vi havde møde. Og holdt op på det, så havde vi et meget konstruktivt møde i en god atmosfære. Med respekt for, at mødet også blev afviklet på en måde, hvor der var plads til at kunne tale ud og tale med hinanden. Jeg har jo set alle de spekulationer, og jeg har da også haft mit eget baghoved, om vi pludselig blev fanget i et eller andet Zelensky-moment eller noget andet. Så alene det, at vi fik møde i en ramme, hvor der var ro på, det var i sig selv positivt. Og en mulighed for vores side, jo faktisk for første gang på det niveau, at tilkendegive nogle synspunkter, som jo i hvert fald er to. For det første, at hele det narrativ, som præsidenten har bygget op som en begrundelse for, hvorfor USA er nødt til at eje Grønland, det er, hvis man skal sige det diplomatisk, noget unuanceret. Der er ikke kinesiske krigsskibe op og ned af Grønlands kyst og langt ind i Nuukfjorden, og heller ikke russiske. Der er ikke massive kinesiske investeringer i Grønland, tværtimod. Vi har sådan set i et stærkt samarbejde mellem Grønland og Danmark gennem årene forhindret det her. Det var en af grundene til, at vi gik ind i lufthavnene. Det var derfor, jeg selv, da jeg var statsminister, engagerede mig i spørgsmål om Grønnedal, der var på vej til at ende på kinesiske hænder. Så vi har jo sådan set gjort vores hjemmearbejde, og det har været vigtigt for os at få kommunikeret det. Også alt det, vi har gjort med de arktiske pakker, og de næsten 90 milliarder kroner, vi har investeret i kapabiliteter, der kan bruges i det høje nord. Og det har så selv været vigtigt, synes jeg, at få det budskab leveret. Så det er den ene ting. Og den anden ting er, at i forhold til fremtiden, så er det jo klart også i en dansk interesse, at vi tager sikkerhedssituationen i Arktis alvorligt. Det har vi sådan set advokeret for længe i kredsen af arktiske NATO-lande, også under den tidligere amerikanske administration, hvor der ikke var meget lydhørhed over for det, men det har vi gjort, og har arbejdet også målrettet i NATO, og det er et arbejde, der nu ser ud til at begynde at bære frugt med det, som forsvarsministeren også har formidlet på de sidste dage, at en række NATO-allierede gerne vil understøtte Danmark i, at vi løser vores opgave med at passe på Arktis, og hele den her tanke om, at NATO spiller en større rolle. Så det var en god mulighed for at få de budskaber leveret. Det rokker ikke ved, at vi må jo forstå, både på mødet og i særlig grad på de offentlige præsidentielle tilkendegivelser, at den amerikanske ambition er intakt. De har et billede af, ikke nu, men på sigt, at der kan være en trussel, og har en øjensynligt det synspunkt, at den eneste måde, man rigtig for alvor kan dæmme det ind på, det er ved, at USA har Grønland. Det er vi selvfølgelig fuldstændig uenige i, og derfor har vi også gjort vores røde linjer klar fra en start. Og derfor er vi jo ikke i en situation nu, hvor vi kan sige, det var så det. Problemet er løst. Jeg er ikke nogen Chamberlain, som siger peace in our time, men man skal gribe de muligheder, der er. Og den mulighed, der er, og som vi har aftalt i dag, det er, at vi med respekt for, at vi har den her fundamentale uenighed om, hvad der egentlig skal til, nu gerne vil sætte et arbejde i gang på et højt niveau mellem USA på den ene side, Danmark og Grønland på den anden side, for at se på, om der findes metoder, der på en og samme tid ligesom kan imødekomme de her amerikanske langsigtede bekymringer, og på den anden side også respektere kongerigets territoriale integritet og Grønlands selvbestemmelsesret. Så det er det arbejde, vi har aftalt, bliver sat i gang. Og det synes jeg på det foreliggende grundlag
var det bedst tænkelige udkom, vi kunne have af det her møde, den her situation. Når du nu går ud af mødet, og der er Vivian Motzfeldt gik ud af mødet, har I så dybest set en tro på, at det her kan lykkes? For du siger jo selv, I er blevet enige om at være uenige. I har stadigvæk truslen hængende over hovedet. Så har du reelt inde i dig selv en tro på, nu skal det her nok gå? Eller er du stadigvæk dybt bekymret og tænker, at om en måned eller om 2 måneder, så kan vi havne i fuldstændig samme situation, at vi har massiv pres fra amerikanerne, som siger, prøv at høre her, det er jo bare møder, det virker ikke alligevel, vi vil have Grønland. Altså, jeg har en tro på, at de mennesker, vi sad og talte med, altså den amerikanske udenrigsminister, den amerikanske vicepræsident, ligesom os, altså gerne vil give det et seriøst skud, at prøve at se, om vi kan udvikle en måske supplerende aftale til de aftaler, vi allerede har, som kan lande det her. Om de så kan flytte præsidenten derhen, det kan jeg jo ikke vide. Det er jo også noget, det jeg selv kommer til at iagttage de kommende dage. Brugt lejligheden til at gøre det relativt klart, at det er svært for kongeriget Danmark, som er en tæt allieret, og som også modtager jo kun roser, fik vi også på møde her i dag, for det vi har gjort, inklusiv det med altså at undgå kinesiske infrastrukturinvesteringer i Grønland. Det er svært for os, når vi gør det, så at være meget innovative på løsninger, når man hele tiden taler ned til det, vi har gjort, og i øvrigt altså bliver ved med maksimalistisk at sige, glem det, der er alligevel kun én løsning. Så den atmosfære, det skaber, gør det selvfølgelig svært, og det har vi gjort klart. Og derfor tænker jeg da, at noget af det, jeg selv vil holde øje med den kommende tid, det er selvfølgelig om den her aftale om, at vi nu ret hurtigt får nogle af vores topembedsmænd til at sætte sig sammen i et roligt diplomatisk spor, om det kan få præsidentens offentlige kommunikation til at stå lidt anderledes. Det synes jeg, der bliver for mig et slags signal på, om det her har en god prognose eller ej. Når du ser på de 2 folk, der sad inde i rummet i dag, som jo skal levere et eller andet til deres chef, som de godt ved lidt hvad er, kan du prøve at sige lidt om, hvilken rolle Trump spillede i det møde, I havde i dag? Ja, altså, nu var Trump jo ikke fysisk til stede, men hans ånd svævede vel i lokalet, altså fordi jeg skal jo ikke genfortælle, hvad vores counterpart siger til de her møder, men det er jo helt klart, at det er amerikansk politik, altså omkring administrationen. Nu er der heldigvis også kongres og et senat, og vi skal mødes med mange af dem under vores besøg her. Men det er klart, Trumps ambition jævnfører den her Donroe-doktrin, at USA skal have Grønland, og det bliver der ikke lagt skjul på. Men det rokker altså ikke ved, at vi alligevel har haft en diskussion om, at givet det ambitionen, findes der så en anden vej. Og nu skal jeg jo ikke degradere mig selv til at være politisk analytiker, men altså, man kan jo se, at der kom en præsident ind, som sagde, at jeg er nødt til at have Panama-kanalen. Altså, fordi jeg er nødt til at eje Panama-kanalen. Det gør USA jo ikke i dag, men det rokker jo ikke ved, at vi hører jo ikke længere de her præsidentielle røster om, at jeg skal eje Panama-kanalen. Og det er jo fordi, der er taget nogle skridt omkring Panama, som jo i hvert fald har imødekommet, kan man sige, den seriøse del af præsidentens udsagn om, at jeg er nødt til at eje Panama-kanalen. Og det er jo den form for tænkning, vi må forsøge at lægge ned under det her. Men igen, jeg vil gerne sige, jeg er ikke Chamberlain, jeg erklærer ikke fred i vores tid eller noget sådan. Jeg synes, det der har været vores opgave i dag, det har været at se, om vi kunne få de her kontinuerlige trusler, som skræmmer den grønlandske befolkning, og som intimiderer danskerne, om vi kunne få dem til at komme ned i et andet gear. Og det synes jeg i hvert fald, vi har lagt en grundsten for. Så er det jo vigtigt, at vi holder fast i det, vi allerede har sat i gang, nemlig at helt uagtet Trumps analyse, så deler vi også selv den analyse, at der er nødt til at ske noget mere i Arktis. Og det er derfor, at Danmark sammen med de andre NATO-arktiske kyststater længe har presset på for at få NATO til at engagere sig mere i det her. Det synes at være ved at ske. Vi fik lavet et A7-papir op til NATO-topmøde. Vi afventer jo stadigvæk sådan i virkeligheden, og det er jo det paradoksale, noget stærkere commitment fra USA.
Men vores allierede i Europa, de er jo parate. Og derfor sker der jo allerede det nu, som forsvarsministeren har formidlet, at en række af vores tætteste NATO-partnere sammen med Danmark tager altså et øjeblikkeligt ansvar for at have et stærkere fodaftryk i Grønland. Hvad er vicepræsidenten USA officielt gerne vil eje Grønland? Sagde han det direkte? Altså, jeg kommer ikke til at stå og genfortælle, hvordan ordene faldt. Altså, vi har haft et møde, der ikke efterlader mig med nogen tvivl om, at præsidenten grundlæggende har den ambition, at den bedste måde, man kan varetage amerikanske sikkerhedsinteresser på, det er, at USA kommer til at eje Grønland. Det er der ingen tvivl om, og det er også derfor, jeg sagde, we agree to disagree, altså det er en klar rød linje. Den markerede vi fra starten. Vi har også argumenteret for, hvorfor vi står på den røde linje. Det burde jo være helt indlysende. Altså, det er FN-charteret, det er international folkeret, det er det, at vi er den af USA's allierede, som USA i længst tid uafbrudt har haft en relation til, og så videre, så videre, så videre, så videre. Men det er jo ikke i det rum, at man kan overbevise den amerikanske præsident om, at hans analyse er forkert. Det er i det rum, at vi så har diskuteret, kan vi på trods af den grundlæggende forskel, som stadig består, alligevel meningsfuldt prøve at undersøge, om der er en tredje vej frem, og det er det, vi har aftalt. Og så må vi jo se, og jeg kommer jo selv til at iagttage om præsidentens offentlige retorik, og det håber jeg, skifter lidt i sin tone, mens det her arbejde pågår. Har du et budskab til den grønlandske befolkning, for der sidder folk deroppe, som er ekstremt nervøse. Børn kan ikke sove om aftenen, børn kan ikke sove om natten på grund af det her. Hvad er dit budskab i dag til den grønlandske befolkning? Altså mit budskab er jo samme som Vivians, som jo har været med hele vejen, og hvor jeg først og fremmest jo har været rigtig, rigtig glad for, at man ikke kan sætte et papir ind mellem Danmark og Grønland. Og det tror jeg fuldt og fast på er altså en grundforudsætning for, at det her kan lykkes for os alle sammen. At det ikke lykkes USA at spille os ud mod hinanden. Og det er ikke lykkes. Vi kom, vi var der, vi gik sammen, vi har haft et fælles sæt argumenter, som er, at Grønland er en del af kongeriget Danmark. Ultimativt er det Grønland selv, der bestemmer, om man vil være det, til solen brænder ud. Men med de meldinger, der er kommet, også fra Jens Frederik Nielsen, så står det i hvert fald klart, at det er Grønland en rumtid. Og det er også nødt til at være sådan. For den eneste måde, vi kan holde præsidentens ambitioner i ave på, det er at vise, at vi står der, og vi står der sammen. Jeg forstår godt den ængstelse. Altså, det grønlandske folk er et lille folk. Noget mere end de 77.000, der bor i Grønland. Der bor også 17.000 grønlændere i Danmark. Det er faktisk noget, der ligner en tredjedel af den grønlandske befolkning, der bor i Danmark, ligesom der bor mange danskere i Grønland. Og det er klart, at når verdens mægtigste mand op imod al logik og al samarbejdstradition siger, jeg må eje jer, og it's either the easy or the hard way, så bliver folk skræmte. Og jeg står ikke her i dag og siger, at nu skal al bekymring forsvinde som dug for en sol. Det gør jeg ikke. Jeg står ikke her og siger, peace in our time. Jeg er ikke Chamberlain. Men jeg synes, at givet det, vi har været op imod den seneste uge, så står vi, håber jeg, altså et bedre sted i dag. Kan du udelukke, at USA vil bruge militære midler til at tage over Grønland? Jamen, hvordan skulle jeg kunne udelukke det? Altså, det kan jeg jo kun udelukke, hvis præsidenten selv vil stille sig op og sige, at han udelukker det. Og nu kommer jeg bare til at gentage mig selv, der skal vi også passe på, hvor længe vi skal blive ved her. Der er ikke noget, jeg har oplevet i dag, som får mig til at sige, eller får os til at sige, at nu er den præsidentens ambitioner forsvundet. Altså overhovedet ikke. De er intakte. Det, der er spørgsmålet, det er, om de her maksimalistiske ambitioner på en eller anden måde kan imødekommes på anden vis, hvor der stadigvæk er respekt for kongeriget Danmarks territoriale integritet og det grønlandske folks selvbestemmelsesret. Det har vi gjort det meget klart, at det er jo med de grundforudsætninger, at vi går ind i det her arbejde. Og det er også derfor, at jeg siger, at det er jo et arbejde, der skal afdække, om det kan lade sig gøre
at lave en løsning. Det er ikke sådan, jeg siger, at nu har vi aftalt, at vi skal lave sådan en løsning, fordi det ved jeg ret beset jo ikke, om kan lade sig gøre. Den eksisterende aftale med USA, den giver dem jo allerede meget vidtrækkende muligheder for at tropper og baser på Grønland. Hvad er det, man kan tilbyde USA ekstra i sin uddrag? Jamen, jeg skal ikke stå her og tilbyde USA noget ekstra. Altså, helt ærligt, vores position er jo den meget klare, og det vil også gå klart i dag. At i det omfang, man lægger det, som præsidenten anfører som bevæggrundene til hans voldsomme ambition til grund, sådan helt seriøst, altså man kærer sig om sikkerheden, hvad jeg godt kan forstå, man gør, så kan vi, og så vil vi også gerne komme det i møde, og det har vi redskaberne til. 1951-aftalen og NATO, det er sådan set bare med at komme i gang, og Danmark er i gang, ligesom jeg glæder mig over en række af vores allierede, også er kommet i opdrejninger, og nu deltager mere aktivt. Men det er jo ikke nok, at vi siger, at det kan man, hvis der stadigvæk står en amerikansk præsident, som siger, at det kan man ikke, og er nødt til at eje Grønland. Det kan han ikke komme til. Det skal vi aldrig acceptere. Og derfor må vi jo så tage den mulighed, der nu byder sig, for at se på, findes der så alligevel en form, hvor det her på en eller anden måde, selvom udgangspunkterne er meget forskellige, kan komme til at gå hånd i hånd. Lars Løkke, milliarder dollars for Grønland.